vagtcentralen. Det er sygeplejerske Annette. Hvad er der sket? Som hjerteløber, så gør I stor forskel. Både for borgerne, men også for os på vagtcentralen. Trækker han vejret? Okay. Når der bliver ringet et hjertestop ind, så trykker jeg på en knap i vores system, som aktiverer 20 hjerteløber, en ambulance med udrykning og en akut lægebil med udrykning. Hurtigt, der er en ambulance og en lægebil på vej. Når en hjerteløber ankommer før ambulancen, så kan de starte med at sætte hjertestarteren på, og de kan starte hjertemassage. Og er de i tvivl om, hvordan de skal yde den form for førstehjælp, så er vi i telefonen, og vi hjælper dem og vejleder dem. Og ligge på ryggen, og så skal du starte hjertemassage. Alle kan blive hjerteløber. Og de deler et team, og vi ser dem som en medarbejder for os, som vi gerne vil hjælpe ude på stedet. Jeg kan se her, at ambulancen er lige ved at være fremme hos jer. Man ved, at det er tiden, der arbejder ved hjertestop. Og jo hurtigere man får hjælpen frem, jo bedre output er der for, at patienten overlever.